Mit navn er Philip Bille. Jeg er professor i algoritmik. Jeg skal arbejde med algoritmer, og det handler om især, hvordan vi kan håndtere meget store mængder data og søge i det og indeksere i det. Og en ting, jeg i særlig grad er interesseret i, det er, hvordan man kan kombinere datakompression med også at lave effektive algoritmer. Datakompression handler om, at man tager og så tager man sin data, og så prøver man at finde mønstre i det, nogle repetitioner i det, som man kan udnytte til at repræsentere data mere kompakt. Og når man så har gjort det, så kan man så bruge algoritmer til måske også at håndtere den her data mere effektivt, fordi det nu er blevet mere kompakt. Og der er så nogle udfordringer i, hvordan man får de her to ting til at gå op i en højere enhed. Jamen altså, data, vi indsamler fantastiske mængder data fra vores mobiltelefoner, vi indekserer internettet, vi sekventerer vores genomer, vi optager videoer over det hele. Og for at kunne bruge det her data til et eller andet, så bliver vi nødt til at have nogle gode algoritmer, der kan håndtere al den data. Så jeg laver ligesom, hvad skal vi sige, infrastrukturen, der kan håndtere alt det her data, som vi så kan bruge til fantastiske ting som machine learning eller nye kræftkurer og forskning i bioinformatik og sådan nogle ting.